Det er jo 12. i sin 12. Kapitel, anden del. I det uklare, brune lys så han et dusin mænd sidde på jorden. Samtalen døde hen, da han kom ind. Mændene så afventende på ham. Han roede i lommen efter tobakspungen, som Mærke havde givet ham. 'Gå damer sagde han. Mændene ventede stadig. 'Jeg har et dårligt arm,' fortsatte Jim. De, er der en af jer, der vil rulle mig en cigaret? En mand lige foran ham rakte hånden frem efter tobakspunkten og rullede hurtigt en cigaret. Jim tog den og gjorde tegn til de andre. Lad den bare gå videre. Gud skal vide, at der er ikke er for meget af det her i lejren. Tobakspunkten gik fra hånd til hånd. En lille tyk mand med kort overskæg sagde. Sid bare ned på min ting, kammerat. Var det ikke dig, der blev skudt i går? Jim lå. Jo, den ene af dem. Ikke ham, der døde af det. De lå taknemmeligt. En hulkendet mand med skarp træk afbrød latteren. Hvorfor skal den lille fyr forresten absolut begraves i dag? Hvorfor ikke begrave ham i dag? spurgte Jim. Man plejer at vente tre dage. Den lille tykke mand blæste en røg sky fra sig. Når man er død, er man død. Og hvis man nu ikke er død, sagde den hulkendede dystert hvis han nu bare er i en slags dvaletilstand. Hvis vi nu går hen og begraver ham levende. Jeg mener, vi skulle vente i tre dage, som alle andre mennesker. En blød, ironisk stemme svarede. De så hen på en høj mand med en glat hvid pande. Nej, sagde manden. Han sover ikke. Det kan jeg være bombesikker på. Hvis vi vidste, hvad en bedemand gør, så ville jeg også vide, at han ikke ligger i nogen slags tilstand kunne nu godt tænke sig alligevel, sagde den hulkindede. Jeg kan ikke se nogen grund til at løbe en risiko. Manden med den hvide pande skar en hånd i grimasse. Hvis han kan sove med årene fyldt med balsameringsvæske, så har han et forbandet godt sovehjerte. Er det det, de gør ved dem? Ja, det er. Jeg kendte engang en mand, der arbejdede hos en bedemand. Han fortalte mig ting, I ikke ville tro på, hvis jeg fortalte ham. Jeg vil hellere være fri for at høre på dem, sagde den hulekindede. Det er ikke nogen nytte til at snakke om det slags. Den tygmand mand spurgte. Hvem var forresten den lille fyr? Jeg kunne se, at han prøvede på at få skruebrækkene til at komme over til os. Han gik selv forvejen, og så bang, der lå han. Jim stak sin utændelige cigaret i munden et øjeblik. Jeg kendte ham godt. Han var en flink lille fyr, en slags arbejderfører manden med en hvid pande sagde, der lader til at være rigeligt med arbejde men de var ikke længe. Se nu på den klapperslange til Sam. Han, som kalder sig havnearbejder. Jeg tør ved på, at han er død inden der er gået et halvt år. En mørk kåret fyr spurgte, og hvad med London? Tror du, at de vil få ramt på ham, ligesom de fik ram på Dagen? Den hulkindede svarede, ej for pokker. London skal nok klare sig. Han har pæren i orden. Hvis London har pæren i orden, sagde manden med en hvid pande, hvorfor sidder vi så her? Den her stræk forekommer mig lidt mystisk. Der må være nogen, der laver penge på den. Når det begynder at knipe, skal der nok være nogen, der sælger sig og lader resten om at tage tevene. En bred muskelt mand lænede sig fremover på knæene som et dyr hans snærende læber, blottede tænderne, og hans øjne var rødsprængt. Nu har vi hørt nok på dig, din luren drejer, sagde han. Jeg kender London i mange år. Hvis det er din mening at prøve at fortælle os, at London tænker på at sælge os, så skal du og jeg hellere gå udenfor med det samme. Jeg ved ikke meget om den her strække. Jeg går med i den, fordi London siger, at den er ok. Behold du heller din giftighed for dig selv. Manden med den hvide pande så koldt på ham. Du er temmelig hård, var? Hård nok til at give dig en drak klø. Små slag, brød Jimmy ind. Jeg kan ikke se, at der er nogen grund til at slås. Hvis jeg gerne vil slås, bliver der rig lejlighed til det for jer alle sammen. Den bredskuldrede mand brummede og satte sig ned på sit tæppe igen. Der er ingen, der skal sige noget om London bag hans ryg, når jeg er til stede, sagde han. Den lille tyk mand så på Jim. Hvordan gik det til, at du blev skudt, kammerat? Det var mens jeg løb, sagde Jim. Jeg fik den i skulderen. Jeg hørte en fyr sige, at I tævede nogle skruebrækker halvt ihjel. Det er rigtigt nok. Manden med en hvid pande sagde, at De siger, at der kommer skruebrækker til i lastvognen, og de siger, at hver eneste skruebrækker har bomber i lommen. Det er løgn, skyndte Jim sig at sige, den slags historie sætter de altid i gang for at skræmme folkene væk. Han med den hvide pande fortsat. Jeg hørte, at ejeren har sendt bud til London om, at de ikke vil forhandle, så længe der er røde i lejren. Den brede bred mand kom af dig til live. Og hvem er så de røde? Du snakker selv mere som en rød nogen, jeg har hørt. Den hvide pande fortsat. Jeg tror, det er en doktor hvad skulle en doktor ellers se i lejren? Penge får han ikke for det. I hvert fald ikke af os. Og hvem betaler ham så? For betaling får han. Vær jeg sikker på det. Hans øjne fik et viden udtryk. Måske får han det fra Moskva. Jim spyttede på jorden. Hans ansigt var blegt, men han sagde roligt. Du er den største lort, jeg nogensinde har truffet. Du tror, at alle andre er lige så store lorte som du selv. Den brede skuldrede mand lænede sig af frem på knæene. Kammeraten er ret, sagde han. Med den arm kan han ikke give dig, hvad du fortjener, men det kan jeg. Og det gør jeg fandtag mig også, hvis du ikke holder din beskidte kage. Manden med den hvide pande rejste så langsomt og gik ind til teltåbningen. Der vendte han så om. Ja, ja, nu skal vi se, hvem der får ret. Det skal ikke være længe, før London siger til jer om at stande strækken. Og så får han sig en ny vogn eller en fast stilling. Vent bare, så skal I se. Den brede skulder skulle lige til at springe op, men manden med den hvide pande fod af teltet. Hvem var den fyr? spurgte Jim. så han her? Han? Nej, han kommer ind for lidt siden. Er der ingen af jer, der har set ham før? De rystede på hovedet. Jeg har aldrig set ham, heller ikke jeg. For Satan, udbrød Jim så har de andre sendt ham ind i lejren. Hvem har sendt ham? spurgte den lille tykke mand. Ejerne, svarede Jim. De har sendt ham herind, for at han skal snakke, som han gjorde, og få os til at mistænke London. Kan I ikke forstå det? Det ville skabe splittelse i lejren. Det er vist bedst, at et par af at kommer ud af lejren i en fart. Den brede skuldre rejste sig helt op. Det skal jeg selv sørge for, sagde han. Der er ikke noget, jeg har mere lyst til, han gik ud af teltet. I må passe godt på, sagde Jim, fyre han slags prøver på at bilje og strækken er ved at gå i stykker. I skal ikke finde jer af den slags løgne. Den lille tyk kiggede ud af teltet. Det er ingen løgn, at maden af spist, sagde han. Det er heller ingen løgn, at jeg kogt hestefod er ikke den bedste morgenmad. Man behøver ikke spioner til at udsprede den slags. Vi må holde sammen, råbte Jim lidenskabeligt. Vi er nødt til at holde sammen. Hvis vi taber den strække, vi færdige, og ikke alene vi. Hver eneste frugtplukker i landet får der mærke. Den lille tykke nikkede. Det hænger alt sammen sammen, indrømmede han. Det er ikke noget lokalt spørgsmål. Der er mange fyre, der tror, at de kan skaffe sig nogle lidt tjente penge, men det kan de ikke, uden at alle de andre også tjener godt en midalderen mand, der havde ligget ned bag teltet, sat sig op. I ved nok, hvad der er i vejen med os arbejdsfolk, spurgte han. Ellers skal jeg fortælle jer det. Vi snakker alt for meget. Hvis vi snakkede mindre og slog mere, ville det alt sammen gå hurtigere. Han sagde. Mændene i teltet lyttede. Uden for hørtes lyden af travle fodtrin, mumlende stemmer og mennesker i bevægelse. Mændene i teltet sad stille og lyttede. Støjen udenfor blev stærkere. Fodtrin svubbede i mudret. En flok gik forbi teltet. De rejste sig og gik hen imod teltåbningen. En det samme stang en mand hovedet ind. De skal til at bære kisten ud nu. Kom med i derinde. De gik udenfor. Støvregnen føg hen ad jorden som små lette snifnug. Hister her slog den gennemblødte du tungt i vinden. De så ned ad teltgaden. Nyheden havde bredt sig. Ud af teltene kom mænd og kvinder. De bevægede sig hen mod den åbne plads, hvor de samledes omkring tribunen. Efterhånden, som den forsamlede masse blev tættere og tættere, smeltede lyden af de mange stemmer sammen til en stemme, og lyden af deres fodtrin blev til en rastløs trippen. De så på ansigterne. Øjnene var udtryksløse, og hovedene lagt tilbage, som om de vejrede noget. De trak sig sammen om tribunen og stod tæt sammenpakket. Seks mænd kom ud af Londons telt med kisten imellem sig. Den havde ingen håndtag. Hvert par tog hinanden i hånden under den og bar den på deres underarme. De bevægede sig i små ryg, mens de prøvede på at komme i trit. Og da de var faldet ind i en svingende rytme, træskede de langsomt gennem pløret hen imod tribunen. De var bare hovedet, og støvregnen hang i deres hår som gråt støv. Den svage vind løftede et hjørne af det snavsede flag over kisten i vejret, lod det atter falde ned og løftede det igen. Foran dem åbnede der sig en passage gennem mængden, og ligebægerne bevægede sig videre med ansigterne stramme af korrekt højtidelighed, stive nakker og indtrukne hager. Tilskuerne langs passagen stirrede på kisten. De blev stille, mens den passerede dem, og viskede nervøst til hinanden, da den var forbi. Nogle få stykker korsede sig i hemmelighed. Libæren var nået hen til tribunen. Det forreste par satte enden af kisten op på dens planker, og de andre skød bagpå, til den stod sikkert deroppe. De skyndte sig ind til Londons telt. London og Mac var derinde. For pokker, vi lønste du ville holde talen. Jeg kan ikke tale, Klar du sagtens. Husk bare på, hvad jeg har sagt. Prøv på at få dem til at svare dig. Så snart du kan få dem til at svare, har du tag i dem. Det er gammel friluftsmødetaktik, men det virker altid på en forsamling. London så ængstelig ud. Du må heller gøre det, Mac. Jeg har jeg kan ikke. Jeg kendte jo engang fyren. Mac så misfornøjet ud. Så siger vi, at du går op og gør et forsøg. Hvis det slår fejl for dig, står jeg parat til at fortsætte. London knappede sin blå skjorte og slog flippen op om halsen. Han knappede også sin gamle sort jakke og glattede den over maven. Hans hånd gled op i tonsuren og kæmmede det sorte hår på plads med fingrene. Det var, som om han prøvede på at falde til ro i en stram og tog højtidlighed. Sam med det mavre ansigt kom ind og stillede sig ved siden af ham. London trådte ud af teltet, stor i sin autoritet. Mac, Jim og Sam sluttede sig op bag ham, og London skred alene ned ad den mudrede tilgade med sit lille følge efter sig. Forsamlingens hoveder vendte sig, da han nærmede sig. Den sagte mumlen stansede. En ny passage åbnede sig for lederen, og hovederne drejede sig med ham, i det han passerede forbi. London besteg tribunen. Han stod alene deroppe over alles hoveder, under ham var et hav af opadvendte ansigter med stive, udtryksløse glasøjne. Et øjeblik så London på kisten, så rettede han sig op og spildede sin brede skuldre ud. Det var, som om han tøvede med at bryde den åndløs tavshed. Hans stemme var fjern og værdig. Jeg er kommet herop for at holde en slags tale, sagde han. Men jeg kender ikke til at holde taler. Han tag og så ud over de opadvendte ansigter. Den lille fyr, der ligger der i kisten, blev skudt i går. I så alle sammen på det. Han var på vej over til os, da nogen knallede ham ned. Han gjorde ikke nogen noget ondt. Han stansede igen, og hans ansigt fik et rådvildt udtryk. Hvad er der at sige mere? Nu begraver vi ham. Han er en af vores egne, han er blevet skudt. Hvad skal jeg sige? vi må se ud og begrave ham alle sammen, fordi han var en af vores egne. Han var ligesom os andre. Hvad er der skete med ham, det kan også ske med enhver af os. Han stansede, og hans mund blev stående åben. Ja, jeg kender ikke til at holde taler, sagde han usikkert. Der står en her, der kendte den lille fyr. Jeg vil lære ham sige et par ord. Hans hoved vendtes langsomt mod sted, hvor Max stod, Kom herop, Mac, og fortæl dem om den lille fyr. Mac kastede stivhed af sig, og næsten sprang op på tribunen. Han skulle og gik op og ned som et boksers. Ja, jeg skal fortælle jer om ham, råbte han lidenskabeligt. Den lille fyr hed Joy. Han var en såkaldt radikaler. Er I med? En radikaler? Han ville have, at fyre, som I skulle, nokke nok at spise og et sted at sove, hvor de ikke blev våde. Han krævede ingenting til sig selv. Han var en radikaler, råbte Mac. Forstår I, hvad det betyder? En beskidt radikaler, en far for regeringen. Jeg ved ikke, om I fik set hans ansigt. Det var slået helt i mas. Det havde betjentene gjort, fordi han var en radikaler. Hans hænder var brækket, hans kæb var brækket. Kæben fik han brækket en gang, han gik strækkevagt. Det smed han bare i hullet. Så kom der en doktor og så på ham. Jeg behandler ikke en af de forbandede røde, sagde doktoren. Og så blev Joy liggende med brækket kæbe. Han var farlig. Han ville have at fyre, som I skulle have nok at spise. Han stemte blødere og blødere, og hans overvågne kyndige øjne så ansigterne blive anspændte, mens de bød sig frem efter for at opfange hans ord. Jeg kendte ham. Pludselig råbte han. Hvad vil I gøre ved det? Smid ham ned i et mudderhul og kan ham til med mudder. Glem ham. En kvinde i mængden begyndte at hulke hysterisk. Han kæmpede for jer, råbte Mac. Kan I glemme det? Nej, for fanden, brølede en mand ind i mængden. Mac hamrede videre. Kan I se roligt på, at han bliver slået ihjel, uden at I rør jer? Nej, lød det dengang i kor. Mac stemme til en ensform i mæsen. Smider jeg ham bare ned i mudderet? Nej, massen svarede lidt. Han kæmpede for, at jeg kan ikke glemme ham. Nej. Nu må vi gennem byen, vi lader jer stande sig betjentene. Nej, lød et tungt brøl. Massen svarede rytmisk frem og tilbage, parat til at brøle næste svar op til ham. Mærk brød med vilje rytmen. Den lille fyr vores allesammen sjæl, sagde han roligt. Vi vil ikke bede for ham. Han har ingen brug for bønder, og det har vi heller ikke. Det vi har brug for er knibler. Mængden prøvede hungrigt på at genoprette rytmen. Knibler, svarede de. Knibler. Og så ventede de i tavshed. Det er godt, sagde Mac. Vi putter den lidt radikale af jorden, men han bliver alligevel hos os. Gud nåede den, der prøver på at stanse os. Han gik pludselig ned fra tribunen og lod mængden stå hungrig og irriteret tilbage. Mange par øjne stirrede undrende ind i hinanden. London steg ned fra tribunen. Læg ham på Albert Johnsons lastvogn, sagde han til ligebægerne. Vi starter med et par minutter. Han fulgte efter Mac, der banede sig vej ud gennem mængden. Dr. Burton sluttede sig til Mac, så snart han var klar af menneskemassen. Du ved min sande, hvordan du skal tumle dem, Mac, sagde han sagde Ingen præst kunne have gjort det bedre. Hvorfor blev du ikke vildt lidt længere? og få fået dem til at tage de tomme og bekendt deres tro i løbet af et minut. Jeg vil være med at stikke næsen i mine sager, doktor, sagde Mærke irriteret. Jeg har et arbejde at udføre, og jeg er nødt til at bruge et hvert middel. Hvor har du egentlig lært det, mærke. Lært hvad? Alle de tricks? Lad være med at være så specifikt, doktor. Jeg ville have dem gal i hovedet, og det er de. Jeg har det så at sige, hvordan det skete. Jeg ved godt, hvordan det skete, sagde Burton. Jeg spekulerede bare på, hvor du havde lært det. Gamle Dan har forresten slået sig til to med at blive hjemme. Han bad selv om det, da vi løftede mod sengen. London og Jimmy indhentede dem. Du må hellere efterlade en solid bevogtning i lejren, London, sagde Mac. Okay, jeg skal sige til Sam om at blive tilbage med 100 mand. Det var en god tale, du holdt, Mac. Jeg havde ikke tid til at udtænke i forvejen. Vi må ellers se at komme afsted, før de fyre begynder at køle sig af. Så snart de er kommet i gang, er de gode nok. Men vi må ikke lade dem stå og hænge her og tage på mødet. De vendte sig om og så sig tilbage. Gennem mængden kom lige bægerne svingende med kisten. Menneskemængden skiltes og sluttede op bag dem. Togen begyndte at lette. Mod vest blottede en revne i skyen et stykke blå himmel, og en frisk vind drev skyerne fra hinanden, mens de stod og op mod himlen. Det kan blive en fin dag nu, sagde Mac. Han vendte sig mod Jim. Jeg glemte dig næsten helt. Hvordan har du det? Udmærket. Det er ikke værd, at du går hele vejen til fods. Du kan sætte op på lastvognen. Nej, jeg går. De andre vil ikke synes om, at jeg kører det. Det har jeg tænkt på, sagde Mac. Men lige skal alligevel køre. Så kan du også gøre det. Alt klart, London. Alt klart.